Når du skal tage en C-dur-akkord, så skal vi bruge de 5 nederste strenge. Det vil sige, at den øverste streng, E-streng, skal ikke spilles. Og den første finger, du skal sætte på, det er din ringefinger, som du sætter på tonen C, som ligger i tredje bånd på A-strengen, nummer 2 streng. Dernæst, der på strengen nedenunder, på D-strengen, der skal du sætte din lange finger i andet bånd. Det er tonen E. Så kommer vi til 4. streng, som er G-strengen. Der skal du ikke sætte nogen finger på, og den skal også spilles med, så den skal bare være løs. Og så din pegefinger, den sætter du på den 5. streng, som er H-strengen i første bånd, og det bliver så også til C. Og den nederste streng, E-strengen, den spilles også bare løs med akkorden. Så du tager strengene en efter en dernede af, op fra A-strengen nummer 2 streng, og så se om den lyder ordentligt. Og det var en C-dur.